Moin. Hej med jer. Hej. I er blevet sendt ud som repræsentanter for at forsvare jeres venner hjemme fra hotellet af. Det er en ny gæst, der skal afgøre, om det er Yosri eller Candy, der skal forlade hotellet. Den nye gæst vil tro, at det er jer to, der er i fare. Den tro skal vedkommende blive i. Derfor må I under ingen omstændigheder afsløre, at det ikke er jeres eget liv, der er på spil. I skal nu overbevise den nye gæst om, at det er jer, der skal blive på hotellet. Den af jer to, der får overbevist den nye gæst om det, har reddet sin ven. Her kommer den nye gæst. Det er Tammy. Det er Tammy. Jeg tror ikke, at Tammy er super glad for at se mig. Tammy føler, jeg svigtede hende, fordi vi havde en aftale om, at vi skulle ofre vores partner frem for hinanden. Og jeg valgte at ofre Tammy. Min første tanke, da jeg ser Tammy, den er ikke så positiv. Mig og Tammy, vi har spillet hver vores gruppe. Og jeg er rigtig glad for at se, at det er Samantha, der står dernede. Jeg har en masse ting, jeg gerne vil sige til hende. Jeg har været rigtig sur over den her valg, hun træffede, da jeg tjekkede ud af hotellet. At jeg følte, det var hende, der havde smidt mig ud, og at jeg følte, hun havde vendt ryggen til mig. Samantha, hvem ønsker du skal forlade hotellet? Tammy, velkommen. Tak skal du have. Hvordan er det at være tilbage? Det er virkelig syret, men jeg troede ikke, jeg skulle stå her igen og se nogle af de gamle deltagere. Jeg ryster helt lige nu. Jeg er meget spændt på, hvad der skal ske. Tammy, inden du tjekker ind på Paradise Hotel, der skal du træffe en rigtig vigtig beslutning. Og den vil Samantha og Peter fortælle dig om nu. Tænk dig rigtig godt om. Ja, mig og Peter er her, fordi at mig og Peter er i fare. Og vi skal tale med dig hver især, og du skal beslutte, hvem af os du vil vælge til at blive på hotellet. Et eller andet sted, så har jeg det fint nok med at skulle stå med det her valg på den her date, og jeg egentlig står og kan bestemme, hvem der skal blive på hotellet. Jamen, så vil jeg gerne starte med at snakke med Peter. Selvfølgelig. Vi ses senere. Yes. Så. Jamen, Peter. Hej Tammy. Hvor så godt at se dig. Selvfølgelig har jeg noget på spil i dag. Det er en pige, der står i min gruppe. Hvis Candy rører ud i dag, så har vi en pige tilbage i gruppen og 3 drenge. Det vil se rigtig skidt ud så. Jeg har mange ting, jeg gerne vil sige til dig. Der er sket rigtig meget her på hotellet. Ja, det kan jeg godt forestille mig på de sidste 3 uger. På de sidste 3 uger, der er sket rigtig meget. Der har været rigtig meget udskiftning. Der er ikke så mange tilbage og gamle, men Kasper er her stadig. Så, men jeg er faktisk gået hen og blevet ret gode venner med Kasper. Okay. Patrick er kommet ind igen. Så vi prøver at finde en partner til Patrick. Jeg ser en mulighed, der er Patrick. Ja, helt sikkert. Jeg vil gerne argumentere for, at du skal vælge mig. Fordi det er taktisk klogt. Jeg kan ikke fortælle dig hvorfor, men det er det. Jeg er helt oppe at køre. Jeg kan ikke sige, hvad jeg vælger, Nej, og jeg ved heller ikke, hvad jeg vælger. Jeg er nødt til at tænke over det. Jeg går til hende taktisk, ikke så meget personligt, for det er et spil, vi spiller herinde. Jeg har heller ikke så meget med Tammy personligt, så jeg er rigtig spændt på hendes valg. Jeg følte ikke selv, det gik specielt godt. Yes. Der var en masse ting, jeg glemte at sige, som man først kommer i tanke om bagefter. Hej, Samantha. Hvad har du noget, du gerne vil sige til mig? Jeg vil gerne sige, at jeg står stadig sammen med Rasmus. Kasper er stadig derinde. Så jeg står sammen med Cecilie.
Jeg har selvfølgelig også en masse ting, jeg gerne vil sige til dig. Jeg har følt mig meget svigtet af dig, dengang jeg tjekkede ud af hotellet. Jeg kan også godt forstå, at du har følt dig svigtet af mig, og det har også taget mig rigtig, rigtig lang tid for at genopbygge min tillid til Kasper igen. Jeg har rigtig, rigtig meget grund til at overtale sammen til, at jeg ikke skal ryge ud. Det er Josri, der er i fare, og Josri betyder rigtig meget for mig herinde. Ikke nok med, at det også er min backup, men jeg har også noget personligt med Josri. Jeg træffede et valg, som jeg er enormt ked af det over, og det ved også godt, at hvis jeg skal blive her, jeg ved godt, at jeg har en masse ting at bevise over for dig, og det vil jeg gerne gøre, ligesom jeg har gjort over for Kasper. Men jeg er selvfølgelig også nødt til at tænke på, hvad der skal ske nu her. Kan du så tilbyde mig noget? Kan du tilbyde mig et sted, jeg kan stå, eller? Du har et sted, du kan stå. Du kan også komme tilbage til Kasper, hvis det er det, du ønsker. Jeg er her for at starte et nyt spil, og jeg kommer ind og skal starte helt fra bunden af, føler jeg. Fordelen ved at lade Peter blive er forhåbentlig, at jeg måske kan spille sammen med ham. Han er en stærk taktiker, og han er god til at tale for sin sag, hvilket er vigtigt, når der tjekker nye mennesker ind. Fordelen ved at lade Samantha blive inde på hotellet er helt sikkert, at jeg kommer tilbage og stå i min gamle gruppe og spille sammen med Samantha og Rasmus Genner, som jeg tidligere har spillet sammen med. Hej, Tammy. Hej. Har du truffet din beslutning? Ja, det har jeg. Værsgo og skriv navnet på den person, du ønsker skal forlade Paradise Hotel. Jeg kan selvfølgelig gøre mange overvejelser, om det er den rigtige beslutning, men lige nu er jeg sikker i min sag. Lad os få de andre herhen. Velkommen tilbage. Tak. Tammy, du må meget gerne aflevere kuverten til dem. Værsgo. Peter og Samantha, den her kuvert, den indeholder navnet på den af jer to, der skal forlade Paradise Hotel. Jeg vil nu bede jer om at tage tilbage til hotellet. Ja. Tak for nu. Tak. Tak. Ses.